Hvad så alle sammen? Velkommen til! I dag der vi bygge vores helt egen rollercoaster ude i Powerhot hjemme ved Knirker og Buller. Og vi skal allerførst lige se, hvordan vi bygger den, og det kommer her! Yeah! Oh my God! Oh! Jeg kan godt se, I kan måske ikke forstå, hvordan det her det kan blive til en rollercoaster, ikke? Men sammen med det her sæde herovre... Kenny, kan du prøve at forklare mig, hvordan er det her, det kommer til at fungere? Fordi jeg tror ikke, de fatter det. Jeg tænker, okay, der ligger noget gammel lort på gulvet. Har du nu... Okay, Robin, er du teknisk korrekt? Det er gammel bagtøj fra en Volvo, ja. Okay, gammel bagtøj fra en Volvo. Ja. Vender vi på hovedet, vender vi sædet på. Så når man kører med hjulet, så drejer kadangen rundt. Aha, vi kan godt se. Ja, lige præcis, det drejer rundt imens. Og der skal ikke køre særlig hurtigt for, at det går helt amok, vel? 3 km i timen, så kører det fucking stærkt. 3 km i timen. Okay, og hvad skal vi op på i dag? 10 km i timen. Robin, hvad siger du? Kan vi se, hvad der kommer op på 10? 100! Det var en god svejsning, Kenny! Godt nok, så har vi lige svejset sådan en mis på fødderne, de kan sidde på. Hæftet hedder det. I elsker fireworks. Det her det er fandme vildere en heksehyl med Armin. Godt skåret, Kenny. Heksehyl med Armin, go home and suck a bit fat. This is where Gnister is going down. You ain't nothing, man. You ain't nothing. Så drenge og piger. Så den sagde ned med at være klar over. Det der kommer til at foregå er, at man tager hjelmen på, sætter sig i psykopatdyret, og crosseren her, den trækker simpelthen svinet. Jeg prøver lige at køre den lidt frem, så kan I se, hvor meget den kører. På bare så lidt vej, ikke? Allerede den drejer så fucking meget. Det bliver fuldstændig smadret, det her. Knirker, du er den første astronaut, der skal køre den her. Yeah. Imens Robin prøver at starte den herover, så... Det er allerede nu. Har Kenny sat sig i astronaut... Oh my god. Den går på. Vi er klar til at køre den allerførste tur! Okay, han bakker. Den går også ned i jorden. Går den ikke lidt... Noget æde, så? Går den ikke lidt for meget på? Til at starte med det lige meget. Okay. Det her, det kommer så meget ikke til at fungere. Han kommer til at miste... Hold. Miste livet. Okay, den er gået så fast. Hvad siger jeg på fedt? Hør I det der? Det er jo livsfarligt! Det skal ikke med på fedt, Anders. Jo, det skal det. Hold. Ja, jeg kørte sgu da ikke. Der er noget galt her. Fuck! Det er fint nok hold. Holy shit! Har du tænkt dig at sætte dig op i den der? Prøv nu bare. Vi skal have spændt det derovre. Altså Kenny, går det godt med den første tur? Fuck dig. Vi laver lige nogle hurtige ændringer på vores karusel herude. Men så er vi også klar til at køre. Nu er det godt nok Kenny og Robin, der har lavet det hele. Men jeg skal simpelthen lige prøve at være håndværker i 2 minutter. Her fra enden af. Okay, hvor skal jeg så køre den hen? Opad. Opad, bare opad. Op mod min fod, okay. Lige når jeg holder den. Au, perfekt bordet! Er den ved at være færdig nu, drenge? Tæt på. Hvor lang tid? Hvad mangler vi? Vi skal spænde 2 bolde, så er den færdig. First go! Kenny! Den kan ikke støres omgang, det er lort! Lort! Det virker! Allerede nu er Kenny... Wow! Er du vild? Ja! Hurtigere! Oh my god! Der er spændt i den der! Er du fandt? Hvad med næsten, vi skal have noget dæk på? Den der over, den slæver den bare. Var det så vild? Ja! Oh my god! Det er der Anders' tur. Okay, Robin, prøv lige at tage en tur så. Oppe med det lange, flotte hår. Ja! Yeah! Oh my god!
kommer i gang. Din tur. Holy shit! Spænder du igen, din nar? Det var meget vildere, end jeg troede det der. 5, 6, 7, 8. Gør det ikke fucking næste fedt? Jeg har smadret ham nu. Nu får han kommet til. Jeg får min tommelfinger. Nu får han den! Han får den! Prøv lige at stoppe det, da du råbte knirke. Du gjorde det dig. Du gjorde det så. Da du råbte knirke, så stoppede jeg. Det kunne jeg sgu da høre, at du ikke gjorde. Så råbte du ikke knirke tydeligt nok. Holy shit! Man kan ikke se et skid, jeg har så en masse små partikler og luft rundt omkring. Så har vi været ude at køre, og det vores engineering-opfindelse af Kenny og Robin her. Det virkede perfekt. Hvad sagde du til turen, Kenny? Var det det værd? Det var fucking sindssygt. Det eneste, jeg kan mærke, det er mine fødder og min pande. Al mit blod, det er i fødderne og panden. Robin, var det levet op til alle forventninger? Det gjorde. Det gjorde du! Men tak fordi I så videoen, det var bare en lille ekstra special herude fra Kavbag. Tak fordi I så med, smid et like, og til vi ses igen.